Ja, hej med jer, og godt nytår. Se, jeg håber selvfølgelig, I kommer godt over i det nye år. Stadig, I har alle fingre og så videre, I kan bruge til at rode i jeres akvaterrarier, og hvad I ellers går og hygger med. Det er sådan bare et passende at lave et vandskift, og købe nye planter og nye trærode og sådan lidt, og så prøve på at få opbygget nu bliver det et nyt layout, han har sagt et nyt design på det, men jeg synes faktisk, at det er lykkedes mig at få en fin, sådan en fin layout på det hele igen, efter jeg har haft alt det hele ude i et forsøg på at finde nogle bortkomne skildpadder. Jeg har så kun fundet en af dem, og den anden den er simpelthen bare væk, og jeg aner ikke, hvor den er, men det er et mysterie. Hvis vi så lige tager det fra en ende af her, så er vores landdel, eller vores landdel, siger det jo. Jeg føler, det er sådan et fælles projekt, jeg har sammen med her i familien med vores akvaterrarier. Min kone og vi sådan køber ting og sager ind til det, når vi sådan er ude og rundt omkring. Så alt stammer fra forskellige lokale, fra forskellige butikker, vi sådan kommer ind i. Altså så et eller andet spændende, man lige tager med hjem, og så kan det godt ligge. Og så lige pludselig har man brug for det. De her glasfibersten heroppe, som er jo vendt om til landdel her, bare nogle, jeg har købt for længe siden, og jeg synes, de var simpelthen så fine og flotte. Man kan se dem udvendigt her. De får sådan en ret flot. Det ligner jo en stor sten, en stor blok. Og nu er der kommet lidt alger lidt på, der står sådan, og det ser meget naturligt ud, synes jeg. Min videoklip her er stadigvæk på dansk, og jeg har altså fået et par sure mails omkring det med, at jeg ikke taler engelsk til, når det nu ligger ude på YouTube, så forventer man nærmest, at det skal være på engelsk. Men der er så mange, der gør det. Og lidt dansk må jeg holde over at være, så derfor. Jeg har forsøgt at få de her rødder, jeg bruger, det er sådan, det er en type, som gør, de ligger sådan pakket i sådan nogle ligesom vakuumpakkede poser. Og det gør, at de er stadig tunge, når de kommer ned i, og de er så meget fugtige. Og jeg synes også, de har en god holdbarhed for øvrigt. Og så synes jeg ikke, de farver vandet så meget. Så har jeg også en anden slags rod. Jeg har sådan nogle sandblæster. Der er en enkelt en heroppe, som er sådan skruet fast op i det øverste, og den går sådan ned i akvariet som sådan nogle grene nærmest. Og det giver også en ret fed effekt, synes jeg. Og så har jeg sådan nogle huler. De her huler her, det her mærke fandt jeg så ud af, der var en, der skrev ind og fortalte, at det er noget, der hedder Trixie. Og det kan jeg sådan set godt huske nu, at jeg har set et eller andet skilt på de her på et tidspunkt, hvor der stod Trixie. Men jeg har ikke nogen idé om ellers, hvor man køber det hen og sådan noget. Det er nogle rester, jeg har købt ind på et tidspunkt, og jeg synes faktisk, de er rigtig fine, selvom jeg ikke har nogen. Jeg har ikke rigtig noget forhold til, hvor længe sådan noget kan være under vand, før det gør et eller andet mærkeligt. Men jeg tror, det her virker som en okay kvalitet. Her er der en lidt større hule, og de bliver flittigt brugt af vores sumskildpadder. Her har vi en større plante også. Godt lige at købe de her anubiasis som moderplanter. Og det kan jeg egentlig, fordi at jeg synes, det giver mig for pengene. Altså sådan en stor plante i forhold til at købe sådan en lille, en lille bit af en. Du får simpelthen mere plante med hjem. Her har jeg noget kryptokryne, som jeg har tyndt meget ud i faktisk. Og måske fortryder også lidt, at jeg har tyndt ekstra meget ud i det. Men de kommer hurtigt op igen og vokser ganske fint. Og får lidt gødning en gang imellem. Og ellers så har jeg mine forsteninger herinde. Forsten 3, jeg synes, det er noget af det flotteste, når det får lidt, lidt farve fra tiden, der går, ikke? Og så bliver det enormt flot. Og I kan se mine, sådan nogle skyttefisk, de har det godt. De er et herligt indslag, og fiser ud og ind mellem rødderne. Det er simpelthen skide flot at se på, synes jeg. Og så er det sjovt at se, når de skyder op. Selvfølgelig sviner det glasset, det kommer meget alge på, eller kalk på, og så må man engang lige tage og rense ruderne op, det er der ikke nok at være. Sådan er det. De er super sjove. Især når der kommer fluer ind i akvariet, eller andre insekter, sådan kravler rundt, så skyder de simpelthen ned med enorm præcision. Det er simpelthen helt vildt at se. Men det er selvfølgelig, det hele er jo der for de små sumskildpadder. Mine Sternotheus odorata, som er nummer 1. Her går for føret nogle. Det er sjovt med sådan nogle. Altså,
så er de væk i lang, lang tid, og lige pludselig kommer der et par fisk frem igen. Der er rester af nogle nærerne fra dengang, jeg havde Discus Aquarie. Og der er en 4-5 stykker stadigvæk, der lever sådan ind imellem. Det er sgu lidt pudsigt at se, at de... En dag så tror jeg, de smutter, så snupper skyttefiskene dem simpelthen. De kan altså gabe over temmelig meget, og er ret voldsomme, når de først sådan rigtig for alvor går til den med. Så, men de spiser også ting på bunden, altså de tager ikke kun føde op i det øverste vandlag. De kan godt gå ind og tage noget af det, der ligger hernede, og prøve at kaste op i så nærmest skyde til det, og så det bevæger sig lidt op i vandet, og så spiser de det. Ja, men det var sådan en lille nytårshilsen til dem, der gider at kigge med på de her videoklip, og samtidig sådan et lille view henover. Selvom der er lidt spejling i det i dag, så synes jeg faktisk, at designet er blevet rigtig fint igen. Det er sådan en stor glæde at have det her akvatorie. Men jeg vil smutte igen, så hej med jer. Og vi tales ved, han har sagt. Jeg kommer nok nogle flere videoer sådan hen ad vejen, selvom det ikke er det store. Men jeg glæder mig til at se nogle videoer fra jer også, så bare send ind. Yes, hej med jer.